Programmet præsenteres af Oddset. Glenn, den anden tager træk her i Silkeborg med en 2-0-sejr. Hvad er det, hæfter du dig specielt ved i dag? Jamen, jeg hæfter mig ved, at vi kunne stille det samme hold to gange i streg. Det betyder rigtig meget for de indbyrdes aftaler og relationer, at vi har noget tryghed. Vi kunne bygge videre på den sejr, vi fik senest med OB hjemme, ved at levere endnu en god holdpræstation, hvor vi defensivt stod ganske fint på banen og arbejdede godt for hinanden. Det var ikke alt, der lykkedes, men vi gjorde det, og når der var en, der lavede en fejl, så var der en, der bakkede op. Offensivt, jamen der ved vi, at vi kræver chancer. Vi er stadigvæk et meget, meget godt scorende hold, samlet set i forhold til alle holdene i Superligaen. Og vi ved, at hvis vi er dygtige defensivt, så skaber vi også chancerne offensivt, hvad vi også så i dag, ud over de to strafsparkscoringer ved Duncan. Hvad betyder det, at komme fra Silkeborg med 3 point? Det betyder utrolig meget. Sindssygt god opbakning, vi har. Det er helt fantastisk, at vi kan samle så mange mennesker. Det er skønt. Vi havde noget at revancere, både for da vi spillede her sidst, men også da vi mødte dem på hjemmebane. Så ja, det er fantastisk, og vi holder nullet for anden kamp i træk og vinder for anden kamp i træk. Det er længe, som vi har gjort det. Dokumenter, der var cirka en halv time igen. Hvad var din opgave? Det var at gå ind i duellerne og lukke af defensivt. Vi havde en føring, vi skulle holde, så det var primært der, mit fokus var. Og ja, selvfølgelig komme ind og råbe lidt og få de andre til at holde, så ja, være en del af holdpræstationen. Sejren i dag betyder, at vi kommer tættere på Silkeborg, men i forhold til det scenarie, der udspiller sig i næste weekend, så er det vel ikke det, der fylder mest lige nu? Nej, altså man kan sige, at vi glæder os over at vinde 2 gange i streg og spille til 0. Det betyder rigtig meget for vores fremtid. Vi har indstillet os mentalt på, at det handler om nedrykningsslutspil. Og inden at vi sætter forventningerne for meget op, så skal vi huske på, at resultater kan man ikke planlægge, men det kan man den gode præstation. Og det er det, det handler om for os. Skal vi nu på nogen måde kunne ture håbe eller drømme, jamen så skal vi levere en helt støbt holdindsats igen på hjemmebane og slå et rigtig, rigtig godt Viborg-hold. Og samtidig så skal der også ske noget i den nordjyske, så inden vi begynder at have for mange bolde i luften, så tror jeg, at vi gør klogest i AGF bare at holde fokus på os selv og vores egen præstation og vores egen indsats. Og så skal vi gå efter og se, om vi kan vinde for anden gang på hjemmebane, så vi har et rigtig solidt fundament, uanset hvor at vi ender placeringsmæssigt, når kvalifikationsspillet er over. Og det er vel den kollektive gode præstation, der ligger bag sejren i dag, som du ser det også, ikke? Jo, det er klart. Det her. Vi har før også snakket om, at vi ikke er det bedste hold individuelt. Vi skal stå sammen som hold, og som hold, så er vi svære at slå. Det viser vi også i dag. Så det er selvfølgelig noget, vi skal tage med os.